Hej, i denne her video der vil jeg vise dig, hvordan du laver hjertemønstret til Laila Sweater. Jeg starter med at strikke min kantmaske, og der skal nu strikkes 8 vrangmasker. Der manglede lige 2 vrangmasker. Når du har strikket dem, så skal du i gang med at strikke dine retmasker, og her skal der strikkes 4 retmasker. Og bagefter skal du strikke de sidste 8 vrangmasker. Og du slutter af med at strikke en kantmaske. Her på den næste pind skal du strikke 6 vrangmasker. Når du har gjort det, skal du til at lave en snoning over de næste 4 masker. Så derfor skal du have din snoningspind frem. Du skal flytte de 2 første masker over på hjælpepinden, så hjælpepinden den hænger bag dit arbejde, ligesom jeg viser i videoen her. De næste 2 masker skal nu strikkes ret. Og maskerne fra hjælpepinden strikker du også ret. Inden du strikker videre, skal du lave endnu en snoning over 4 masker. Du starter med at tage de 2 første masker og flytte dem over på din hjælpepind. Og det gør du, så hjælpepinden den kommer til at hænge foran arbejdet, ligesom i videoen. De næste 2 masker på pinden, dem strikker du ret. De 2 masker fra din hjælpepind, de strikkes nu også ret. Nu skal du bare strikke de sidste 6 masker på din pind vrang. Sådan her ser det ud efter de første 2 pinde. Her på tredje pind skal du strikke følgende 6 vrangmasker og 6 retmasker, og derefter de sidste 6 vrangmasker. Og sådan her ser det ud efter din tredje pind. Du er nu nået til 4. pind i arbejdet. Her skal du strikke 4 vrangmasker, før du skal lave en snoning over 4 masker. Det passer med, at du har 2 vrangmasker inden de næste 2 retmasker. Tag nu din hjælpepind og sæt de 2 vrangmasker, du har på pinden lige nu, og flyt dem over på din hjælpepind, så de kommer til at ligge bag arbejdet. Strik de 2 masker på din pind ret. De 2 masker på din hjælpepind skal nu strikkes vrang. Strik de næste 4 masker ret. Der skal nu laves endnu en snoning over 4 masker. Tag derfor din hjælpepind og sæt de første 2 masker på din hjælpepind, så det hænger foran arbejdet. De næste 2 masker, dem strikker du vrang. Og strik de 2 masker fra din hjælpepind ret. Arbejdet passer nu med, at du har 4 vrangmasker i hver side. Så har du 2 retmasker, 2 vrangmasker, dine 4 retmasker i midten
2 vrangmasker og 2 retmasker igen. Og du strikker selvfølgelig de sidste 4 masker vrang. Her på din næste pind skal du strikke som masker viser. Det vil sige, at du skal strikke 4 vrangmasker, 2 retmasker, 2 vrangmasker og 4 retmasker, 2 vrangmasker, 2 retmasker og 4 vrangmasker til sidst. Dit arbejde skulle nu meget gerne se sådan her ud som i videoen. Her på den 6. pind skal du strikke 3 masker vrang, før du når til din næste snoning. Her skal du flytte en vrangmaske på din hjælpepind bag arbejdet. Og strik de 2 masker på din pind ret. Strik nu masken fra hjælpepinden vrang. Strik også de 2 masker ved siden af på pinden vrang. Nu skal du have snoet de 4 midterste masker. Det gør du ved at tage din hjælpepind og føre de 2 første masker på din hjælpepind bag arbejdet. Strik de 2 masker på din pind ret. Og strik også de 2 masker fra din hjælpepind ret. Strik de næste 2 masker vrang. Tag nu igen din hjælpepind og sæt de 2 første retmasker over på din hjælpepind foran arbejdet. Strik 1 maske vrang og strik dine 2 retmasker fra hjælpepinden ret. Strik nu de sidste 3 masker på din pind vrang. Dit arbejde skulle nu meget gerne se sådan her ud. Du er nu nået til den 7. pind, og du skal strikke som masker viser. Det vil sige 3 vrangmasker og 2 retmasker, 3 vrangmasker og 4 retmasker, 3 vrangmasker, 2 retmasker og 3 vrangmasker. Det begynder så småt at ligne noget. Nu til 8. pind. Her skal du lave endnu en snoning. Strik 2 vrangmasker. Du skal nu flytte den første maske over på din hjælpepind bag arbejdet. Strik de 2 masker på din pind ret. Og strik den ene maske på din hjælpepind vrang. Strik 3 vrangmasker og 4 retmasker. Og 3 vrangmasker. Tag din hjælpepind og før de første 2 masker over på din hjælpepind foran arbejdet. Strik en maske vrang fra din pind.
Og strik de 2 masker fra hjælpepinden ret. Jeg tabte lige de sidste 3 masker, det skal du ikke tænke på, dem får jeg samlet op nu her. Og du strikker selvfølgelig de sidste 2 masker vrang. Nu ser arbejdet sådan her ud. På din næste pind skal du strikke som masker viser, det vil sige 2 vrangmasker, 2 retmasker, 4 vrangmasker, 4 retmasker, 4 vrangmasker, 2 retmasker og 2 vrangmasker. På din næste pind skal du kun lave en snoning i det midterste stykke af hjertemønstret. Lav 2 vrangmasker, 2 retmasker, 4 vrangmasker. Find din hjælpepind og sæt de næste 2 masker på din hjælpepind bag arbejdet. Strik de næste 2 masker ret. Strik de 2 masker fra din hjælpepind ret. Du skal nu igen strikke som masker viser. Det er 4 vrangmasker, 2 retmasker og 2 vrangmasker til sidst. Dit arbejde ser nu sådan her ud. På næste pind skal du igen strikke som masker viser. Det er 2 vrangmasker, 2 retmasker, 4 vrangmasker og 4 retmasker, 4 vrangmasker, 2 retmasker og 2 vrangmasker. Nu skal vi til den pind, jeg synes, der er mest besværlig af alle. Strik 2 vrangmasker. Tag din hjælpepind og sæt de 2 første retmasker på hjælpepinden foran arbejdet. Strik de 2 masker på din pind vrang. Og strik de 2 masker fra din hjælpepind ret. Sæt de næste 2 masker på din hjælpepind bag arbejdet. Og strik de næste 2 masker ret. Strik de 2 masker fra din hjælpepind ret. Tag nu igen din hjælpepind og sæt de næste 2 masker på din hjælpepind foran arbejdet. De næste 2 masker skal strikkes ret. Og strik de 2 masker fra din hjælpepind ret. Du skal nu til din sidste snoning. Tag igen din hjælpepind og sæt de første 2 masker på din hjælpepind bag arbejdet. Strik de næste 2 masker ret. Her smider jeg lige med maskerne igen, men du skal strikke de 2 masker fra din hjælpepind vrang.
Og strik nu de sidste masker på din pind vrang. Nu kan man virkelig se, hvordan hjertet begynder at forme sig i det her kabelmønster. På din næste pind her skal du starte med 4 vrangmasker. Strik de næste 12 masker ret. Og strik de 4 sidste masker vrang. Her sidder jeg igen og kaster med maskerne. Men man kan virkelig se, hvordan hjertet begynder at forme sig. Og hvor ser det godt ud. Jeg viser også lige, hvordan du bytter plads med alle de retmasker, du har på pinden lige nu. Start med 4 vrangmasker. Når du har strikket de 4 vrangmasker, tag nu din hjælpepind og sæt de første 2 masker på din hjælpepind bag arbejdet. Strik de næste 2 masker på din pind ret. Du skal nu strikke de 2 masker fra din hjælpepind vrang. Strik de næste 4 masker ret. Og tag igen din hjælpepind og sæt de 2 første masker på din hjælpepind foran arbejdet. De næste 2 masker strikker du vrang. Og strik de 2 masker fra hjælpepinden ret. Strik nu de 4 sidste masker vrang. Og det var simpelthen det. Nu er du bare klar til at gentage mønstret igen og igen og igen. Tusind tak fordi du så med, og rigtig god arbejdslyst med din Laila sweater.